Yes, god aften. God tirsdag aften. Så er det dag 230, efter Rusland har invaderet og angrebet Ukraine. Jeg mener, det er dag 230. Der er så åbenbart et forsvarsministermøde i møde i morgen. Jeg ved ikke, om det er Bruxelles. I morgen mødes NATO-landets forsvarsminister for at diskutere truslen fra Rusland. Jeg ved ikke, om det er Bruxelles, der er det sikkert nok. Der har været et stort missilangreb på Kiev i går, som hævde mandag morgen. Russerne har terrorbombet ukrainske byer med 100 missiler og sådan. De har også bombet i nat. Der har også været missiler i nat. Så, men NATO bliver så mere og mere involveret i den krig, også med våbenleverancer. Altså NATO bliver jo mere og mere en aktiv del af den her krig her. Står der, kan ikke vinde atomkrig. Yes, hvad er NATO? Yes, men det er den der lejeblok, der er så fundet. Skal lige fundet en ny massegrav nu. 78 lig fundet i massegrav i Donetsk. De ukrainske myndigheder har fundet lignende 78 personer i massegrav i de generobrede byer Lyman, Svia, Tohoi. Jeg kan ikke udtale de der, bynavne der. Så Frankrig vil øge sin militær tilstedeværelse i Østeuropa. Frankrig vil sende yderligere tropper afsted for at styrke NATO's forsvarsposition. Dem følger jeg også. Jeg følger de der franske tropper på Twitter, som er i baltiske lande der. Der er sådan et fra, det følger jeg på Twitter også. Yes, og så må jeg bare, ved du hvad, jeg må lave en video, jeg er træt nu i dag, jeg har lavet 20 videoer i dag, jeg må lave en video i morgen, der er ikke sådan noget kæmpe breaking, at der er udbrudt 3. verdenskrig. Jeg må bare lave en video i morgen. Nej, NATO bliver mere og mere involveret i krigen her. Med de leverancer af våbensystemer og missiler og sådan noget for rigtig, rigtig mange milliarder. Det bliver jo flere hundrede milliarder. Det er jo noget, der kommer til, hvis ukrainske her ikke skal tabe den krig, så bliver du nødt til at levere dem våben hele tiden, jo. Så der er så et spørgsmål, hvem der har flest våben, jo. Så det er klart, hvis NATO-vandene begynder at pumpe flere hundrede milliarder ind til ukrainske her, så nedslider de jo. De nedslider den russiske herre. Det gør jeg også, og så har de måske ikke så meget lyst til at angribe Polen eller de baltiske lande. Så måske bare gå der og holde beskæftiget dernede i Ukraine. Slide den russiske herre op der, stille og roligt. Det russiske forsvar op ned i Ukraine, så det koster en masse penge der. Fordi så mister de nok lysten til at angribe Polen eller baltiske lande eller noget. Men det kan også være, at de bliver så desperate til sidst, at de kan bare fyre nogle atombomber ind. Nej, sådan nogle diktatorer, de plejer at gøre selvmord. Ligesom Hitler og alle mulige andre, de gør sådan selvmord på en eller anden måde, så tager de så mange med i døden som muligt. Putin er 70 år gammel. Så på året er 5 år, så er 75. Så lige har han nærmest død, så... Nej, han har nok tænkt sig at blive siddende som præsident, til han er 80 år gammel og så. Og hans afskeds hilsen til den her verden, så måske at angribe Ukraine med atomvåben eller sådan.
kunne han jo tro med, at sådan nogen der angriber Rusland, og så blev de angrebet. Et eller andet vanvittigt, så, og det kan også godt ske her i, ja, her til vinter. Nu kommer, altså vinteren er hård i Ukraine, jo. De har sådan noget fastlandsklima med, jeg tror, 10-20 grader frost. Der er ishammerende koldt der om vinteren nu. Det er sådan vinter, de kommer til at gå i møde nu, jo. Så jeg må bare lave en video hoppe ned over min dyne. Jeg skal ikke ned i nogen skyttegrav i 20 grader frost og slås og sådan noget. Jeg hellere ligge her og se Star Trek. Det er kaptajn Picard på holodeck. Det er et holodeck, der har lavet sådan et hologram af sådan en hest. Arabisk hest her. Den er lige startet, så må lige se den forfra. Men klokken 19:19,